vurderede, at skoletilbuddet var for ringe i Norddjurs. 170 børn fra Norddjurs Kommune krydser hver dag kommunegrænsen for at gå i skole. En udgift for Norddjurs på 15 millioner kroner, der havner i kommunekassen i Syddjurs. God aften, her er vi i gang med nyhederne fra TV2 Østjylland. Jes Bøjes datter, 13-årige Villa. Det må ikke ske igen. På 1,5 år har nedbrydningsfirmaet P. Olesen, der holder til... Masser af steder, de kan være. Både Dannebrog og EU-flaget er hejst i Horsens udstilling. Stadionbyggeriet i Aarhus, AGF's kommende hjemmebane kroner. Hun træner, takler og bliver taklet. De nordiske mesterskab. Tusind tak. Hvis man synes, det kan være lige lovligt koldt at tage til fodboldkampe. Tak skal I have. I må have en god kamp. Tak. Jeg tror lige, vi fik et enkelt mål der til sidst. Vi slutter udsendelsen med billeder af Bindesbøl-byen i Risskov i Aarhus. Ombygningen af det tidligere psykiatriske hospital har nemlig vundet Aarhusianernes arkitekturpris 2025. De oprindelige bevaringsværdige facader på det gamle hospital er bevaret, mens der indvendigt er dannet 231 moderne boliger. En ifølge Aarhus Kommune nænsom transformation af det tidligere psykiatriske hospital, der nu anerkendes med arkitekturprisen. Tak for nu, og rigtig god weekend til jer derude.